Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 21 af min serie Kongerne af Premier League. Episoden, hvor vi altså, hvis jeg har regnet fuldstændig rigtigt, det er sikkert under mig, hvis jeg ikke har regnet rigtigt, men hvis jeg har regnet rigtigt, så er det altså episoden, hvor vi kan vinde Premier League titlen. Og første modstander, der skal prøve at stoppe at sige det, er altså Swansea City, og vi kan se vores holdopstilling her. Ikke den stærkeste holdopstilling, jeg ved det godt. Jeg tænker faktisk, jeg vil jo lige vise nogle ting, og så samtidig lige skal følge jer ud, for den er også mega træt åbenbart. Sådan kort sagt, de fleste af vores førsteholdsspillere er rigtig, rigtig træt. Kuchawi, Akazard, Willian, Yaya Touré, Oscar. Jeg skal godt nok give førsteholdsspillere, men stadigvæk Marcelo også, og så videre. Så jeg har sådan lidt, jeg bliver nødt til at finde på lidt andre ting. Så vi kører med Hector på CDM-pladsen i stedet for Kuchawi. Det har faktisk virket meget fint der. Loftus Cheek gør det også rigtig, rigtig, rigtig godt for os her for tiden, så han tager over i stedet for Yaya Touré. Jeg har også nu på venstre min i stedet for Hazard, han har bevist, jeg har også nu, at han godt kan, når det gælder, så vi har med det er jo fint nok selvfølgelig. Pedro er den eneste spiller, der aldrig rigtig har vist noget for os sådan specielt, men det er fint, han er fint nok at have derude. Gabriel Jesus, jeg ved godt, der er sikkert mange af jer, der siger, hvorfor vil du have ham deroppe, Krause, og jeg kan godt forstå, at I måske bliver sådan lidt, what the fuck over det, fordi det er meget random lige pludselig at smide ham derind. Egentlig, jeg har ikke nogen god grund til det, udover at jeg egentlig bare synes, den ene kamp, han fik mod hvem end det var, jeg kan ikke huske hvem det var, det er et par episoder siden, hvor han havde sådan, jeg tror det var mod Norwich, ja, hvor han havde sådan 500 første, hvad hedder det, eller 1 mod 1 chancer, hvor han egentlig bare skulle have scoret, måske 2 mål i den kamp, mindst i hvert fald. Så jeg har sådan, at jeg vil gerne se hvad han kan, fordi den kamp er faktisk den eneste rigtige chance, han nogensinde har fået for os. Så vi starter om deroppe foran, og så har vi altså Badger på bænken. Jeg tænker, det her hold burde være i stand til at kunne gøre jobbet, og hvis ikke, så går vi selvfølgelig all in i næste kamp med Benzema og Lacazette. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Godt indlæg. Kan vi få den væk? Okay, det er med at blive meget, meget farlig, end jeg troede det indlæg der. Men godt taget af Begovic. 1 minut til 60, så skal det til at være nu, hvis... Kan vi nå en chance herfra? Måske det kan vi... Nej, det kan vi ikke. Flere flere dage til halvleg, og ikke det store, der faktisk skete i første halvleg, nærmest ikke en skid. 0-0, jeg tror vi ikke lige så kampfaktoren engang. Ja, den eneste chance i kampen er den så med Swansea, som egentlig var sygt tæt på at gå ind, sådan, what the fuck egentlig. Men okay, jeg ved ikke, om vi skal lave nogle udskiftninger, jeg tænker, jeg har ikke set den nok for Jesus. Jeg vil også gerne have Kennedy ind faktisk, jeg tror det vi gør, det er, at vi sætter Kennedy ind i stedet for Pedro. Og bytter måske rundt på Jorginho Pedro. Hvor kan Jorginho spille? Han kan spille højre midt. Fantastisk. Så gør vi sådan der i stedet for. Og kender jeg op på venstre midt. Let's go. What the fuck? Okay. Der skete det samme, der skete mod Aston Villa i sidste episode. Jeg sad slet ikke og kommenterede på det der. Jeg tænkte, det var slet ikke farligt det der. Jeg dribler stille og roligt med Laporte. Skal til at klire bolden. Bliver taklet. Skal til at klire bolden med Terry i anden omgang. Bliver taklet igen. Og så går den der ind. Okay. Jeg vil lige undskylde, at jeg bare sad og kiggede. Jeg tænkte intet farligt der. Og så var okay. Ud af ingenting. 1-0 Swansea. Well. Lad os få kigget på nogle hurtige ændringer, vi kan få lavet. Christian Eriksen der. Har han overhovedet spillet den her kamp? Jeg har slet ikke set ham. Gabriel Jesus har været virkelig skuffende også. Jeg tror vi skifter Batchwine i stedet for og ser hvad de kan gøre. 1 minut tillægstid, det tror jeg ikke vi kan nå det her. Så skal det i hvert fald være nu. Hector med bolden. Frem til Barber. Her, frem til Laporte. Finder Oscar. Finder Loftus-Cheek. Skyder på mål. Og rammer. What? Damn it. Og så bliver der fløjt af 1-0 taber i til Swansea, fuldstændig ud af ingenting. Jeg tror, at den første kamp, vi har tabt i sådan, jeg ved ikke engang, 10 kampe eller sådan noget, ud over Champions League selvfølgelig. Wow, vi spillede noget af det ringeste, jeg har set i løbet af den her sæson her. Vi havde et skud på mål. Et skud. Jeg kan ikke engang huske, hvornår det var. Var det der til sidst? Damn, jeg har aldrig set vores hold spille så ringe. Det var godt nok slemt, og nu... Jeg snakkede om, at vi skal opgøre det i den her episode her. Nu skal jeg lige passe på, vi ikke smider det lidt pludselig. Ja, i det mindste lidt af en god, altså, ja, Naldo er tilbage, det er fint, men der går alligevel nok lige et par kampe ind her, sådan rigtig kan spille med igen, og det kan godt være, at vi har afgjort det inden da mesterskabet, så
Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det. Han siger, at han klarer sig at spille. Lad os se på det. Oh my god, så finder jeg så lige ud af, at dem vi skal møde er Manchester City. Shit. Okay, lad mig lige hurtigt tjekke. Lad os sige, at Arsenal vinder deres næste kamp. Så har vi Arsenal og United på. Okay. Så har vi Arsenal og United på 60 point. Og vi er på 75. Det vil faktisk sige, at hvis vi havde spillet uafgjort i kampen før mod Swansea, så havde vi faktisk vundet ligaen. Okay, der er 5 kampe tilbage. De kan få 15 point max. De, hvis de, lad os sige, de vinder resten af deres kampe, både Arsenal og United, så er det på 75, som er præcis det samme point, vi er på lige nu. Okay. Meget spændende. Det vil faktisk sige, at den her kamp mod City kan blive den afgørende kamp. Det gør nok ikke lige ønske modstanderen. Lad os bare sige det sådan. City, altså jeg vil hellere have mødt United, Arsenal og Spurs. City synes jeg i hvert fald nok er det stærke eller sværeste hold at spille mod. Au, au, au. Og de har også... Oh my god, vi har solgt også Costa til dem. Det bliver ikke sjovt. I det mindste kan vi se vores hold. Det er faktisk meget frisk. Lad os lige få sat en ordentlig holdopstilling. Well, således kommer holdopstillingen til at se ud mod Manchester City. Og ja, som sagt, afgørende kamp. Derfor stiller vi sådan set også mere eller mindre op i stærkeste holdopstilling, vi overhovedet kan. Den eneste ændring, der er i forhold til startopstillingen normalt, det er, at Oskar er ind i stedet for Eriksen, fordi Eriksen gjorde det praktisk talt fucking ringe i sidste kamp. Undskyld, jeg siger det så hårdt, men fuck, han gjorde det egentlig skidt. Jeg kan ikke huske, om han havde bolden på det sidste tidspunkt. Det var virkelig, virkelig slemt at se på. Så Oskar får lov til at spille i stedet for ham. Og han har faktisk gjort det fint her på det seneste af Oskar også. Benzema tilbage i startopstillingen. Hazard, Willian, ja, I kender rutinen. Det her, det kan ikke se bedre ud end sådan her. Udover selvfølgelig lige Naldo på bænken, men han er stadig skadet. Han sagde til mig, at han gerne vil spille, og jeg har det sådan, Naldo, det her, det er ikke bare en hvilken som helst kamp af sæsonen. Det her, det er den afgørende kamp. Så tag det roligt, makker. Du kan spille resten af kampen i den sæson her, men... Og det er lidt... Okay, Naldo har været så stor en del af os, faktisk, i den sæson her. Jeg kan ikke nænde ikke at have ham, ikke ham på bænken i den afgørende kamp. Ja, så kan jeg lige mindst få 5 minutter sidst eller sådan noget. Jeg har brug for at have ham inden. Men ja, så ser kampen ud. Eller så holder sig længe ud, og lad os bare komme direkte i gang med kampen. Bolden falder lidt heldigt til Benzema. Sender den videre til Oscar. Der er afsted. Oscar gør det til 1-0 mod Manchester City. Manchester City, jeg tror det her er det første gang, jeg nogensinde har været så hype i den her serie her. Let's go. Faktisk utroligt heldigt, men... Oscar, du er kongen. Sætter mig i stedet for Christian Eriksen, og han gør det altså her til 1-0 til os mod City. Titelkampen, eller kampen, der i hvert fald kan afgøre Premier League titlen. Let's go. Jørgens Bak til os her. Eden Hazard finder Willian. Har vi Oscar på kanten? Skal vi skue ud fra? Oscar med venstre benet. Kom igen, så tæt på. Det er faktisk godt spillet til Benzema. Oh my god. Der skal jeg score. Jeg skal score på den der. Kom igen. Damn, vi må ikke miste bolden der. Det er farligt, der vil til med bolden ude på kanten. Daniel Alves prøver at fange ham. Kan ikke rigtig komme til det. Og indlægget er heldigvis for os. Overstregen der. 2 minutter til ikke, så tænker vi bare, losser den op, og så bliver der vel ført af. Eller hvad? Kan vi nå en sidste chance måske? Eden Hazard. Vi kan ikke nå en sidste chance. Bliver ført af til halvlejen der. 1-0 til os. Og kæft, hvor har vi egentlig. Der er kæmpe forskel i forhold til sidste kamp mod Swansea, hvor vi spillede, altså virkelig, som jeg sagde, noget af det ringeste fodbold, jeg længe har set. Vi er fuldstændig, wow, okay, har vi så mange skud der. Vi har næsten, de har ikke boldbesiddelsen. For første gang i, jeg ved ikke hvor lang tid, så har vi rent faktisk 50-50 i boldbesiddelse. Woohoo. Men det kan man virkelig også bare se. Kæft, vi spiller virkelig godt den her kamp. Det er som om, nu fik jeg sat hele holdet sammen. Holdet var bare klar på, jeg ved godt, det er et spil selvfølgelig, og det er fuldstændig ligegyldigt, det jeg sidder og siger. Men stadigvæk, det var som om virkelig holdet bare sagde, lad os vinde den her titel her. Nu skal jeg selvfølgelig passe på med, hvad jeg siger. Men altså,
De skal op og score to mål, uden at vi også scorer endnu et mål, for at vi kan holde, eller for at vi kan, for de kan holde os fra at vinde til den, i den her episode her. Så jeg tænker, om vi skal lave udskiftninger, måske skifte, jeg ved det ikke rigtigt, jo. Lad os skifte Naldo. Det gamle partnerskab, Naldo og Terry. Let's go. Godt spillet rundt af Manchester City her. Vi kan ikke rigtig få fat i bolden. Okay, vi har stopper den faktisk der. Kutchau er ikke med bolden. Finder Marcelo. Finder Eden Hazard. Der er helt afsted. Skal det lukkes? Skal det være 2-0? Vi misser. Oh my god, vi misser den chance der. Hvis det der kan være afgørende. Vi skulle have lukket kampen der. Vi skal have lukket kampen med det samme. Come on. Oscar med bolden. Finder Willian. Come on. Har Benzema med? Dammit. Jo, eller hvad? Eller hvad? Benzema med bolden. Dribler ind i banen. Skal det være 2-0? Benzema gør det. Vores topscorer. Næsten Premier League's topscorer. Tror han 2 mål fra eller sådan noget nu. Gør det til 2-0. Og jeg vil ikke være ude at sige noget alt for tidligt. Men altså, vi skal jo huske, vi skal tabe kampen. For ikke at vinde til den her. Og Benzema gør det så til 2-0. Fantastisk ballroll, han laver. Og 2-0 også. Og wow. Nu minder det lidt om det, jeg snakkede om i sidste episode, med hvordan vi virkelig har fundet rytmen igen. Hvordan at vi fuldstændig spiller os til så mange forskellige chancer. Og godt nok stadig brænder sådan sindssygt mange af dem egentlig. Men alligevel holder vores modstander for mange chancer også. Og gør det altså til 2-0 her, Benzema's 13. mål i den her Premier League sæson. Sådan skal det gøres. Dum, det var dum, det var dum. Nej, Naldo, please ikke for rødt. Okay. Rødt kort til Naldo. Så ja. Det er lige hvad man gør i sin, når man kommer tilbage efter skade, bliver skiftet ind i halvlejen og skal ind og ligesom styre holdet mod den her Premier League titel. Og så laver man det der. Okay. Måske lidt dumt af mig. Well, jeg tænker, at vi skal få lavet sidste udskiftninger. Ikke fordi, at vi har brug for en anden mand i stedet for Naldo. Ja, altså, der er 20 minutter tilbage, de skal score 3 mål. Det tror jeg ikke sker. Skulle man sætte Loftus-Cheek ind i stedet for Yaya Touré? Han har faktisk gjort det fint her. For at se på det seneste. Ja, lad os sætte ham ind. Og så måske en Lacazette i stedet for Benzema. Ja, lad os bare gøre det. Okay, den kom lige ud af ingenting, den chance der. Fantastisk kortspiller City, vi kunne slet ikke få fat i bolden. Og egentlig godt taget af Begovic, der syge reaktioner alligevel. Det er faktisk fint driblet af Sterling der på kanten. Falder til Costa. Okay, tæt på at de kan komme igennem. Er det sidste chance nu? Skal vi bare høvle bolden væk måske? Vi gjorde det. Let's go. Vi står mig ind på banen. Vi har gjort det. Vi er Premier League mester 15-16. Let's go. Vi gjorde det. Vi opnåede målet med serien selvfølgelig. Okay. Vi vandt ikke Champions League. Vi nåede ikke engang langt i Champions League. Vi nåede ikke langt i FA Cup'en. Vi nåede ikke langt i Capital One Cup'en. Og er det en skam? Ja, måske. Men på den anden side, jeg sagde det med det samme helt tilbage i starten af serien. Jeg kommer ikke til at tage, cupkampe seriøst. Det er ligaen, jeg kommer til at fokusere rent på. Og vi vinder den altså her. Fuldt fortjent der. Vi har været fuldstændig cruisende i den her kamp her. Det var en mandig præstation. Det her er godt nok stadig en boldbesiddelse. Så ja. Men vi vinder altså kampen fuldt fortjent, og vi var fuldstændig over dem. Det var som om, at der lige var en hurtig pep talk med teamet. Vi lige fik sagt, come on, lad os gøre det her. Og vi vinder altså titlen. Og lad os tage et kig på det fantastiske syn her. Vi kan altså se, hvis vi lige regner lidt hurtigt på det. Vi er på 78 point. Lad os sige, at United vinder deres næste kamp, så er de på 63. Lad os sige, at Arsenal vinder deres to næste kampe, så er de på 63 også. Det er det højeste antal point,
hvad hedder det, at nogle af de hold kan nå op på, og så resten kan slet ikke nå i nærheden af så langt selvfølgelig. Det vil sige, at så er de på 63 point efter 34 kampe. Det vil sige, så er der 4 kampe tilbage. I de 4 kampe kan de få 12 point. Så lad os sige, de vinder deres 4 sidste kampe også, så er de oppe på 75 point, hvilket er 3 mindre end de 78, som vi allerede er på med 4 kampe tilbage i ligaen. Og vi har altså vundet den. Jeg ved ikke, om vi har fået... Okay, vi har fået tilbud om landstrænerjob. Og så spiller jeg karantæne selvfølgelig Naldo. Jeg var totalt en idiot at få rødkort med ham. Sådan er det. Vi simulerer os lige det her. Jeg ved ikke, om der sker noget, eller om de bare... Nej, det sker der faktisk ikke. Nej, vi har næste kamp mod Bournemouth. Men nu kan jeg lige godt fortælle, hvordan resten af tingene kommer til at forløbe. Fordi vi gjorde det altså. Vi vandt Champions League. Eller, okay. Vi vandt Premier League. Målet med serien. Vi fik gjort det. Fuldt fortjent der. Vi har spillet utrolig godt. Der var lidt problemer lige i starten, hvor vi tabte lidt kampe her og der og så videre, men vi fik altså styr på det sidst og tabte sådan kun én kamp, den mod Swansea, sådan flere kampe. Benzema er delt førsteplads på topscorelisten med Naismith og Vardy, så ham vil vi selvfølgelig sørge for at prøve i de sidste par kampe, vi har her, at få op som nummer 1. Men det bliver så det for den her episode her. Sådan som det kommer til at forløbe i næste episode, der kommer til at blive en sidste episode af den her serie her, og det bliver sådan en infoagtig video. Vi har 4 kampe tilbage. De 4 kampe kommer jeg til i løbet af episoden bare at simulere, og så bare sådan egentlig vise lidt her og der, vise hvordan jeg sætter holdene, vise hvordan jeg håndterer sådan tingene. Det som I ikke ser normalt i klippene selvfølgelig. Og ja, ellers nogle ting vi skulle kigge på. Nej, jo selvfølgelig, i næste episode, mens jeg simulerer osv., så vil jeg snakke om den karrieremål, jeg kommer til at lave i FIFA 17. Der er mange af jer, der har spurgt om det. Og tro mig, jeg lover, jeg kommer til at lave en FIFA 17 karriere lige bare ved. Og det bliver lidt anderledes end den her Kongerne Premier League. Og som sagt, jeg kommer til at fortælle mere om den i næste episode, som udkommer i morgen. Skulle den meget gerne, så glæder jeg alle sammen til det. Og ja, for nu, så er der så ikke rigtig andet at sige end at det er tusind tak, ligesom alt sammen. Tusind tak til alle jer, der har støttet den her serie her. Det har været så fantastisk. Selvfølgelig lige en sidste episode kommer der til at runde det hele op. Afrunde det hele. Men den her serie, det er altså den første serie, sådan rent faktisk får afsluttet sådan rigtig på god manér, altså hvor jeg sætter et mål i starten og når der til i sidste ende i FIFA 16. Så det er altså mega, mega fedt. Og til alle jer, der har været med, til alle jer, der var der lige siden starten, da jeg startede serien, og til alle jer, der er kommet midt i og så videre, stadig med noget, tusind tak til alle jer. Altså virkelig, jeg ved godt, det er så nemt at sidde og sige, og I hører alle sammen sige det, åh, uden jer, så var jeg ikke her og så videre, men jeg mener det virkelig. Altså til alle jer, der støtter serien, det betyder så meget, fordi selvfølgelig nyder jeg at lave video, selvfølgelig nyder jeg at lave den her serie her. Jeg har virkelig, virkelig elsket at lave den her serie faktisk, men det er sådan lidt, det er klart, at hvis der ikke er støtte fra så mange, så er det måske knap så fedt. Så til alle jer, der har liket serien, har skrevet gode videoer, altså, når der, altså virkelig, det betyder mere end I tror. I tænker sikkert, åh, det er bare smidt like, åh, det er bare 5 sekunder at skrive en kommentar. Men når jeg læser de kommentarer, når jeg ser liker, jeg bliver virkelig utrolig glad for det, fordi det betyder, at I nyder noget, som jeg rent faktisk bruger tid på at lave osv. Og jeg kan virkelig ikke forklare, hvor fedt jeg rent faktisk synes det er. Så tusind tak til alle jer. Men for nu, nok af min snak. Det bliver så det for den episode. Jeg håber, som jeg sagde lige før, at I har en ny video, som altid selvfølgelig. Husk selvfølgelig altid at smide like på den her video, hvis I nyder den også. Subscribe til mere. Og vi ses.